Ja, selve Hammer Shipping, det har jeg jo haft i mange år, 14-15 år efterhånden. Men selve rundfartsfriheden, den har jeg haft siden 2008. Vi sejler jo hele sommeren med turister og grupper, altså selskaber. Det kan være sølvbryllupper, det kan være guldbryllupper. Så sent som i går havde vi et guldbryllup, så det bliver brugt til mange forskellige ting på en. Men selvfølgelig, det er også sådan, så man som turist bare kan komme ned og købe en billet og ellers tage med på en rundtur. Og man kan gøre ophold forskellige steder og sejle videre på den samme billet. Altså, så det bliver meget brugt af turist, eller folk, der er gæster i området, altså fra hotel og turister i det hele taget. Udover det, så har vi om sommeren, så har vi nogle arrangementer, hvor vi har bestik, flæsk og persillesovs og sådan noget. Det har vi hver mandag, og det er også noget, man bare kan melde sig til enkelte personer eller parvis. Og det bliver også meget brugt hele sommeren, men det kan man alt sammen se på vores hjemmeside, hvis man går ind og kigger på hammershipping.dk. Der er der mulighed for at blive inspireret til en rigtig god tur, eller en familieudflugt, eller hvad ved jeg, I har lyst til. Vi er friske på det hele. Det meste er det i hvert fald, og alt er det bare at ringe, så det vil vi være glade for. Ved at være ved Gavnø, og lige om et øjeblik, så skal vi fortøje her og sætte nogle gæster af. Og hvis der er nogen af jer ude foran, der står op, der står og tænker, kan vide, om han overhovedet kan se en skid, så kan han ikke. Ja, det er klart. Jeg tænkte, han har da klaret det godt nok indtil nu. Det var godt, du satte dig ned. Når vi kommer ud her, så drejer der bliver noget anlæg. Gavnø Slot har været i Thott-familiens eje siden 1737, men allerede i 1100-tallet var stedet kendt som en berygtet sørøverborg. Indtil 1398, hvor dronning Margrethe den Første, vist nok med lidt håndfaste argumenter, overtog stedet og lod et nonnekloster for adelige jomfruer opføre. Men adelige jomfruer gik snart af mode, og siden reformationen i 1536, hvor kongen ragede det hele til sig, var godset skiftevis på kronens og privates ejers hænder.
I dag er det nok den tilbagevendende tulipanfestival i foråret, der tænkes på, når tanen falder på Gavnø. Men der er så mange andre ting som liljer, sansehave, rosenhave, eksotiske sommerfugle, for at bare nævne et par stykker. Men nu går turen videre til Karbæks Minde. Den er god nok, den er der stadigvæk. Ja. Ja.